Hej, jeg hedder Henrik, og som behandler bliver jeg rigtig tit spurgt, kan man selv gøre noget ved hovedpine og migræne? Og det kan du lige tro, du kan. Jeg vil nu give dig 3 små teknikker, du kan bruge, hver gang problemet opstår. Den første hedder den lille havfrue. Placer først den ene hånd i vandret stilling, den anden lidt mere oprejst. Små lette klap i nakken, og du skal se, musklerne begynder at løsne, der kommer flow, og den begynder at køre for dig. Den næste hedder lavkagen. Tag alle 10 lys, op i kraniet med dem. Nuller, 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 nuller. Det hele begynder at løsne op, du begynder at blive glad, det begynder at køre. Rigtig, rigtig godt. Den sidste og den frækkeste af dem alle sammen hedder havekolonien. Først en kost, så en rive. Køre, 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 køre. Løsne siderne her. Du begynder at blive rigtig glad. Du får lyst til at drikke en kaffe latte. Du kan tåle at se lys igen. Det er dejligt. Hvis du opdager, at det her det er fis og blade, så er du fuldstændig ret. Men har du brug for en tid, er du altid velkommen til at gå ind på min hjemmeside www.bodyhelp.dk, så er jeg frisk på at give dig en behandling, hvis du har nogle problemer. Vi ses. Hej.